Hvad er det der, Max Koster Rotten har? I dag der tænker jeg, vi skal spille Ringman Road to Global. Jeg er Supreme. For satan. Så... Jeg har prøvet at optage det en gang før. Jeg tænker, at det blev to wingmans lagt sammen i en. Sidste gang var lyden fucked. Jeg håber ikke, den er længere. Men ja, lad os flække nogle noobs i wingman. Altså har jeg 700 GB of highlights, så jeg tænker, at der kommer måske sådan highlights, rundt.dk's highlights 2019-2020. Ja. Fordi at jeg har 700 GB of highlights, og sådan, det er ret pænt meget, det fylder pænt meget. Så jeg vil gerne have den plads tilbage, så det er måske sådan 10 minutter. Lang video. Ej, jeg rammer da ingenting lige nu. Jeg ved, hvad jeg skulle lige tage mig sammen. Men jeg tænker bare, at vi ses inden spillet. What is your matchmaking rank? Hiss. Ja, og det var nummer 2. Og han er dinget. Timings, det er alt i det her spil. Jeg skal også tage fremad. Husk at like den her video, hvis du godt kan lide den. Subscribe, hvis du er ny. Og tryk på klokken, så du ikke går glip af flere videoer. Jeg er den eneste, der føler, at ham der, han var dinget. Oh my god. Jeg skulle have lægget nummer stående der close. I be lost. Okay. Jeg rammer ikke. Holy shit. Ja, det er ham ikke mere. Ej, det var ham. Fucking ping. Det havde jeg sagt, hvis jeg lige blev rake og sådan der. Ej, det failer jeg. Der er i hvert fald en connected scout. Spis den der. Hvad er du herude? Åh, du er min mate. Au. Ikke rart. Det er faktisk meget smart tip. Lige smid den på kanten af toget, fordi så rammer den helt perfekt. En flashbang. From behind. Nice. Is that? Nå, hvis du bare lige smider den her, så triller den, og så lander den helt perfekt og blokker der. Kom her. Ivy. Both? Oh, move them. Fall back, retrieve. Nice. Okay, hvad fanden var det der? Half HP. Okay. Hold da kæft, det hakker. Altså, hvis jeg kunne være fri, så ville jeg fandme ikke spille på mit mobil, sådan her. Jeg synes lige, der mangler en lille forklaring til det her. Jeg røg ud i 3-4 runder på grund af mit internet røg, og så skiftede jeg til mobilen. Det er derfor, at i det her spil, i resten af det her spil og det næste spil, der kommer jeg til at have 80 ping, et sted med 80-100 ping, og det kommer til at hakke ret meget. Det er derfor. Og det er derfor, der er sådan ligesom et hul i optagelserne. Så lad pædagogen svinge med stokken. Som man plejer at sige. Ja, det var tydeligvis ikke et hit. Det. Okay, det var det så. Okay, nu er jeg lidt bange. Jeg skulle lige sige, at jeg er både bange for Ivy og Popdog, så løber bare midt ud det blå. Jeg skal ikke spille med Orgler og lagger så meget, det kan jeg godt mærke. Den femmes. I am Ligin. Ligi. Decoy. Ja, det er en. Det er en all. So, one AVP in main. One E-box. Jeg vil gerne have fat i hans bomb. Ham der, han er low. Don't pick. He's low.
Hvor fanden blev hans gun af? Ah, den er derovre. Og han var så bare slet ikke low. One out of? Jeg er helt vildt. Nice. I think last guy's main. Jeg så ham. GG. Ingen ranker. Det ser ud til, at vi bliver nødt til at tage en til. Nå. Så vi simpelthen kommer ind i den næste. Hvad er det her? Det skal nok blive sjovt. Skal vi lige troll dem? Plejer jeg at gøre. Det er sådan ret sjovt, fordi så sætter man dem i det helt forkerte mindset. Der er også, at man slet ikke kan ramme noget. Og så siger man, at de hacker. Fordi så tror de, at det bliver så nemt. Deres mindset, det er bare helt forkert. Så tror de, at det bliver alt for nemt at IO, og så sidder de bare der og nærmest selv troller, og så bliver de bare rakket for hårdt. Det er også sjovt. Jeg har den, Sådan der. Det er fandme godt. Godt arbejde. Hello. Hello, I'm gonna go long. I go where, where are you from? Poland. Get up. Oh, hacks. I don't think I'm not from Poland. I'm from Iceland. Okay. Nej. I'm lagging and there's one long. Okay. Hold da kæft. One shot. Smoke. Oh, hvad er det bomben? Hvorfor ligger den der? Så er der en på side. Hvad? Hello. Bro, one side. Hvad? This is inside. Bro, he was on side. Impossible. Hvad er det her? Fuck, this one got hard. Hvad er det her? Hvad? Spil? Got it. Thanks. But how did you... You let them on side, you didn't hold shot. And hold fandme ikke sjov. I don't saw him, I was looking up. Yeah, I said they're sure. Ham der er i hvert fald skadet, hvis ikke han er død. Er det fandme? Low, very low. Ja. Jeg troede lige, jeg skulle time ham den anden helt perfekt, men han overskulle ramme mig. Nu kan jeg få den der tilbage. Lige i ægget. Så kører vi min meget berømte strategi her. Den anden lige professionelle bruger. Her. Smukker her. Som altid var du lige bag, hvis du tjekker hjem, og så får du bare hånd. Så er det lidt for nemt. Den er gået i stykker, hallo? Nå, der var et skud. Der var et skud. Der var et skud. Og der var jeg. We got very low. Okay. I will bait him. Oh, nice. Take. I did hit him though. Ja, jeg havde altså også bare lavet sådan nogle våben, de går i stykker. Det er træls. Han er ikke engang hvid. Det er også fantastisk. Nej. Og så failer min smoke, så den er for en gang. Det kan man også vælge at gøre det der. Vent, kan vi lige lave den her?
Åh, du er en patte. Nej, stop. Nej, det var min smoke, det der. Det er også sejt. I'm gonna go short. Jeg går ved den her. Så fri. Jeg er helt væk. Jeg skal bare ind i boiler her. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Where are they? Short. I got lost in the smoke. I was double flat and I got lost in the smoke apartments. You can! Jeg vil ikke komme noget med det her. Ja, nice. Så, det er jo lige for, man kunne se screenshot af det her. Fordi det... Ej! Nice try. Jeg kunne bare short. Så kan man lige... Sådan der par over, så var der rent faktisk en. Det er bare, man skal altid se, om der er en, der lige går forbi den der vogn. Ja! Men så kan vi jo nyde at se spillet fra sådan en helt anden vinkel, end man normalt gør. Nice! What rank are you? What is your matchmaking rank? Matchmaking rank? Yeah. DMG. One on side and one wagon. Okay. Igen! Han må ikke kræfte ham at stoppe. Kommer smoken der. Der står en close. Så kører vi sådan der lige ind i smoken, så ser han. Wait for me. Okay. I got one. Last guy long. On side. Where is last? Side or long. Ja, oh my god, nice. Hold da kæft, jeg suger. Maybe if we short and kill him, we can take him so easy. Ej, det er fandme en god plan. He's pit, yeah, pit. Don't care about him, try to kill long. Yeah, I'm waiting. The long guy is probably coming behind, oh sorry. Oh my god. You give me so much damage. Han bliver ikke ved, han kan på magisk vis ikke blive ved. Ja, easy. Han suger da så meget banan, at det halve kunne være nok. Det er fint nok. Der skal også være plads til. Jeg tror, det var det, jeg vil sige. Tak fordi I så med. Jeg suger stadigvæk til CSGO. Jeg er fandme elend til det. Men jeg vil sige tak fordi I så med på den her Road to Global Elite, selvom det er Road to Global dårlighed i CSGO. Men vi ses nok en anden gang. Hej.